Tom, no. Puta. Ale když víš, jak to je, já to je to. Já jsem jo, to je už řekl, jiné to bylo na nás. Je. Jak si ho nedí mezku, to je ono bejí fáhe, no ne, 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 ono, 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 se je pomsky in ja. Man løber hurtigt, Tico. Jeg må løbe det sammen med mig. Hvad kan du skal dampe rundt? Finde det der tårn der. Så må vi til at bruge det også. Jo, søn.